Dræsinebane er komplet urealistisk, var overskriften i Folketidene i sidste uge. Det er tværpolitikeren Hans E. Christiansen, som udtaler mange indvendinger mod sin byrådskollega fra Socialdemokratiet, Rita Tonnesens, forslag fra tidligere, hvor hun foreslog, at banestrækningen fra Holeby til Maribo kunne bruges til kombineret dræsine- og skinnecykelbane. Hans E. Christiansen mener, at ideen til projektet er dødfødt og urealistisk. På trods af disse indvendinger lykkedes det i praksis for byrådsmedlem Rita Tonnesen i lørdags at få en tur på skinnerne i en motordræsine. Det foregik på strækningen fra Holeby Gamle Station og til Nøbølle overkørslen og tilbage igen. Lollandsbanen havde kun givet tilladelse til kørsel på betingelse af, at der ikke blev kørt over befærdede veje. Det var Jens Rasmussen fra Gæsser, som velvilligt stillede sin motordræsine til rådighed ved kørslen, som foregik uden uheld af nogen art på den korte strækning. Jens Rasmussen er selv en ivrig fortaler for, at skinnerne bevares, og at der køres med skinnecykler og pumpedræsiner på strækningen. Og Jens Rasmussen er villig til at stille op igen med sin motordræsine og eventuelt køre længere ud på strækningen. Det lykkedes også for nogle af de fremmødte at få sig en måske historisk tur i motordræsinen, og Holeby Lokal TV var også med. Var på spil i Rødby i lørdags. Det er jo en tilbagevendende tradition, at man trækker tog mellem Øster Østergade og togarkivisterne her den lørdag, hvor man starter gågaden her i Rødby, som nu kører i cirka 2,5 måneder, hvor gaden er spærret i forretningernes åbningstider. Og som vi kan se af togaktivisterne i deres traditionelle røde trøjer, men en enkelt, det er Peter over fra Sport og Fritid, der har klædt sig lidt anderledes ud. Så vi venter spændt på at se, hvad der sker fra Øster Østergade side af. Og vi står her foran togaktivisterne og har vi ikke nogen modstandere i dag? Nej, de har trukket sig. Hvad vil det sige? Ja, det er jo også togtrækning. Vi har udvidet os lidt i år, jo, så de har trukket sig allerede. Det er jo en tradition, det her. Hvem plejer at vinde den? Det gør vi. Har I vundet hver år? Ja. Ej, jeg sagde lige hjemme og læste avis. Jeg har hørt noget om Øster Østergade. Var det ikke vandt det i sidste år? Nej, det gjorde de. De opdager ikke, vi var en mere. Når de opdager ikke, vi var en mere. Jamen, vi er da spændt på at se, hvornår de indfinder sig. De må snart komme jo. Kommer ikke, nej. Vi har vundet ugen kamp. Ja. I har vundet ugen kamp. Ja, men vi venter os her. Og Kim, vi har lige snakket med en af togaktivisterne. De er meget sejrsikre. Hvad siger I? Ja, men de er jo nødt til at tro på sig selv, jo også. De var lidt bange for ikke engang at tage sig op. De har ikke noget at have det, jo. Det er jo gerne nogle splicer. Prøv at se sådan en som Martin og sådan nogle der, ikke også? Jamen, de plejer jo at vinde det her. Altså, de siger jo, de har ikke tabt endnu. Nej, sidste år, der snød de. Hvorfor snød de sidste år? Hvad mener du med det? Jeg ved ikke, det var Dr. Mikkel, Dr. Ville, han har dopet dem alle sammen. Så Rik, er det nemt at være dommer i sådan en konkurrence som den her? Det ved jeg ikke rigtigt, for jeg har ikke prøvet det endnu, men lad os nu prøve at se. Vil det sige, at det er din debut som dommer i år? I år, ja. Det er korrekt. Og lige netop til togtrækningen, der er det min debut. Ja, de klager jo noget over de andre år, at der er lidt sny med i det. Ja, de har også forsøgt at bestikke mig kraftigt, men det er ikke rigtig lykkedes endnu. Og det vil sige, at det skal gå retfærdigt til? Det skal gå retfærdigt til. Du kan også se, at vi har stregen der, og den retter vi os efter. Hvordan er reglerne så? Er det første mand over stregen, eller hvad? Nej, sidste mand. Sidste mand over stregen? Jeg skulle have den sidste mand over stregen, ja. Jamen, det bliver meget interessant. Og så to vundne omgang, så er de vundet. Okay, man kører altså bedst af tre. Ja, det bliver det jo. Ja. Det tak skal du have. Vi venter spændt. Det bliver det jo. Ja. Og der bliver virkelig lagt i. Der er nu tre mand over stregen fra Øster Østergade.
doktor! Undskyld, det er tåreaktivisterne, der er kommet op på en forkert side. Med fire mand nu. Det ser ud som Øster Østergade har overtaget her i det første trækning. Og det er... Vi må erkende, at det var Øster Østergade, der vandt den første trækning. Så de har flyttet Peter fra Sport og Fritid lidt højere op nu, for det bliver sgu hjælpe. Men så bliver der, så bliver der snyende i den anden ende, der er en tilskuer, der går ind og hjælper til. Og der blev... Der bliver nok dømt lidt sny. Og det bliver så